Ja, inden vi går videre, så skal jeg lige sige, hvad det er for nogen, der sætter her. Det er nogle spillemænd fra Jylland og fra Fyn. Og jeg skal starte med at præsentere klarinetten over på venstre hånd. Det er Svend op fra Hobro. Skal vi ikke give ham en hånd, eller hvad? Tak. Så har vi Vagn op fra Holstebro. Han hedder også Dahl Hansen. Han skal også have en. Så har vi Alfred Mads Peter Larsen fra Ringe fra Fyn. Men violin, han skal også have en hånd. Det er alderspræsidenten. Okay, tak. Ja. Og jeg hedder Poul og kommer også fra Fyn. Og jeg skal ikke have nogen hånd, fordi jeg går. Så er der Carl Erik over fra Henne, over på Vestjylland. Og han hedder Lundgaard Jensen. Han skal også have en hånd. Og så er der Danmarks bedste ejendomshandler. Kom altid trygt til ham, hvis man skal handle med bygninger. Det er ham fra Bryggen på trækpension. Og Kjell fra Fyn, violin. Han skal også have en hånd. Og sidst, men ikke mindst, Niels Brygger fra Kværndrup på tværfløjte. Ja, som, altså, som det fremgår af det, Poul siger, så er vi sådan en temmelig sammensat forsamling. Vi er sådan lidt af sammenregn. Og det er ikke bare geografisk, men det er også aldersmæssigt. Altså Alfred er vores alderspræsident, og han er 77. Man kan ikke se det på ham. Det ved jeg godt. Men han er rent faktisk 77, og så er vi nogen, der er meget yngre. Og det her med, at der er nogen, der er unge, og der er nogen, der er gamle, det er meget vigtigt i sådan en spillemandssammenhæng, fordi den eneste måde, sådan noget her, det kan komme til at leve videre på, det er, at de unge, de lærer af de gamle. Og det er noget, de der i hvert fald er unge, er også her, vi er sådan, vi er et par stykker. Vi har spillet meget sammen med gamle spillemænd rundt omkring i landet. Altså Magne og mig, vi startede med for en masse år siden at spille sammen med Evald Thomsen fra Vesteråby på Fyn, hvor vi har lært en forfærdelig masse af. Og så Poul og Kjeld, de har spillet en masse sammen med Alfred og Floyd Niels, og det har vist også været ret så sundt for dem. Og jeg selv, jeg har spillet meget sammen med Ejner og hans to brødre. Det har været sundt. Ja, Hans og Karl. Det er dem, der over på vestkysten bliver kaldt Atinusknægt. Og jamen, dem vil man i øvrigt komme til at høre mere til, fordi der er noget med, at I lige bliver optaget på en film eller sådan noget. Men det kommer man til at høre mere til. Dem kan man lære en forfærdelig masse af. Men det er meget vigtigt det her med, at unge spiller sammen med gamle. Det er derfor, vi har lavet det her orkester. Nu vil vi prøve at spille en, som man altid spiller, når der er spillemænd til stede. Vi spiller op til 2 ture på Vejle. Så kan der
et par valse. Vi tager først Per Brøgens vals.
vi godt finde på at spille op til et par fire ture. Rikard Andersens 80 år. Ader! Gido. Så spiller vi op til noget helt andet. Du har nemlig en sekstur, mine damer og herrer. Er vi der? Ja. I er der også.